Det er ikke mor. Det er ikke mor. Hold nu kæft og spil lejen for fanden. Det er jo ikke her. Det er jo ikke her. Det kunne også være sjovt. En kudo. En kudo. Jeg kan forstå, at du synes, det er sjovt, Martin. Det er nu værd med at røre min mand. Nej, jeg prøver. Men Dennis, han kan ikke gøre noget. Hallo. Hold nu. En kudo til Lars og Pia. Vi bruger deres underholdning. Og hvor er Pia henne? Til at tage røven med. Så kan man ikke bruge hende. Nej, hendes underholdning. Okay, det er noget. Ja, jeg skal være på tværs. Og vi skal have den inden pakkespillet. Så synger du. Nej, hold nu. Trouble in Paradise. Ja, den er god. Den er fandme god. Og så skal vi synge igennem, alle sammen. Nej. Jo. Ja, Dennis. Jeg har ikke set den her værdi på. Så har knudselig knudselig. Han var rullemanden på. Og så er det så alle med jer. Den er idermame lang. Du er ikke min mor. Det er lige meget. Det er en kodo til Pia og Lars. Eller Pia i hvert fald. Det er sådan en... Er du med? Undskyld. Nej, det er sgu da en armbøjning. Det er da en... Det er en armbøjning, ja. Det er en hylde. Vi laver... Hold nu kæft, det er en hylde. Altså, vi laver en armbøjning. Ja, Max, det siger 30, minimum. Jeg har en bedre konkurrence. Det er sjovt, at du sanger billeder med snoppen. Ja, du gør nok ikke så meget, men mega godt. Altså, er I klar? Ja. Ja. Kender du den om Rudolf? Han rullede mig på fyn. Og tog til julefrokost hos en tante ude af byen. Til Oscar, Sild og Sylte. Det gjorde hun jo ikke, det var løgn. Eller snaps og røgerot. Det var ikke en pis. Rudolf kunne lide det hele. 14 gange sagde han skål. Klokken 15 sagde han tak. Startede bilen ak. Nu er Rudolf julegæst i en dyb og mørke rost. Og vi kan høre ham hikke med sin fængselsdør på klem. Skud kun med tænderække. Men tager julebussen hjem. Okay, så skal det ikke skåle. Hvornår har de misbrugt den sang her? Eller genbrugt den sang? Prøv at den her kan man ikke synge ren, den sang. Skål. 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 Glædelig jul. Glædelig jul. Glædelig jul. Merry Christmas. Man kan ikke synge den her sang ren, men... Nu er det en ny melodi. Var I klar? Marken er meget. Det er ikke noget, jeg kan. Kulde, til vi passer alle på en helse nej.
Skål! Skål! Det var den bedste solosang, jeg nogensinde har været med på. Der er ikke flere. Nej, det er ikke korrekt. Jeg mener det samme som dig. Det er fællesskab. Ej, den er lang. Og vi kæmper den sammen. Hvad? Jeg har ikke gjort noget. Yes, you have. This is stupid. Og skal vi synge videre? Nej, vi ikke. Nej, men skal ikke synge hele vejen, det er sjovt. Hej med Jeanette til hinanden, vi kigger. Man skal gemme den til næst efter et par øl, så bliver det sjovere og sjovere. Okay. Ja, det er rigtigt. Hey, jeg har en lejk. Jeg har en spil. Men jeg troede bare, vi skulle lave en kolog til dig. En år til nigger. Ej, vi skal jo bruge den senere. Ej, vi skal bruge den senere. Ja, men jeg har lige holdt med min til kæft. Er du klar? Ja. Få den tilbage igen. Øj! Øj! Hvor er I bare rar? Men I er fandme ikke spist i sandhjælp. Hvor er tærlingen?